Mia Maja Lundblad skal holde sig klar på opvarmningen. Michaela Johansen slutter her med 12 fejl på banen og 3 på tid. I alt 15 fejl i tiden 79,93. Næste rytter, vi skal have frem til start, er start nummer 49, Lone L. Hesselmark på Contento Korsvænget. Start nummer 28, Mia Maja Lundblad skal med på banen og holde sig klar. Og start nummer 29, Elina Kurula skal holde sig klar for opvarmningen.